Vi har på vores studietur besøgt Island. Der lærte vi om geotermisk energi, som bliver brugt meget i Island. Geotermisk energi er en form for vedvarende energi. Det er energi, som er udvundet fra jordens indre varme. Det bruges blandt andet til opvarmning af huse, især i Island. Men ved folk i Island, hvor meget vedvarende energi de bruger, og bliver de unge informeret om det? Eller lever de i uvidenhed om, hvor energirigtige de egentlig er? Vores problemstilling er derfor, hvor meget ved de unge, både i Danmark og Island, om vedvarende energi, med fokus på geotermisk energi. I Island bruger man især den geotermiske energi. 90% af alle huse i Island er opvarmet af geotermisk energi. Måden man udvinder geotermisk energi på, er ved, at det varme vand enten hentes op fra undergrunden eller kommer op ved eget tryk. Herfra ledes det ind i turbiner, som bliver drevet af dampen fra det varme undergrundsvand. Det varme vand, som bliver fraskilt fra dampen, bruges efterfølgende til fjernvarme, mens det vand, som bliver afkølet, sendes tilbage til undergrunden. Turbinerne bruges til at danne strøm, som kan sendes videre til andre kraftværker og derefter sendes ud i hjemmene. Island er det land, som er førende i at bruge geotermisk energi. Dette er blandt andet fordi Island ligger på 2 kontinentalplader, som flytter sig fra hinanden. Det medvirker, at den underjordiske varme nemmere kan komme op til overfladen og derved opvarme grundvandet. Vi har interviewet nogle islændinge fra en science-klasse med biologi som hovedfag. We just think that it's great to be able to make energy in a cheaper way. Yeah, like it's so useful. It doesn't, there's no pollution. I think it's really important for the people on the earth, because if we would use like some kind of another energy thing, it will, in the end, it will ruin our earth. Yeah, we have the internet, so that contains a lot of information, and Icelandic nature is very precious to the Icelanders, so they write about it a lot in the newspapers and in the news. We didn't learn much about it in school, so we don't know much. But we have, but it's just so long time ago. Yeah. So it's not like I learn more about geothermal energy just because I live in Iceland. Yeah, of course. Because when I go to a hot bath, the water heat up by hot lava and stuff like that. Maybe it sounds exciting when you after the research we did, it was more exciting, but now when you know more about it, then maybe possible. Ud fra disse interviews kan vi konkludere, at de unge interviewede islændinge egentlig ikke ved så meget om geotermisk energi. Der er heller ikke lagt særlig stor vægt på læringen om vedvarende energi i skolen, og de har ikke særlig stor interesse i at opsøge og derved få flere informationer om vedvarende energi. I og med, de er en science-klasse, burde man gå ud fra, at de var mere interesserede i vedvarende energi og hvordan det påvirker deres hverdag. Når man spørger ind til, om de vil arbejde med dette i fremtiden, er de meget tøvende og ved det ikke rigtigt. Alt dette kunne tyde på, at ungdommen ikke interesserer sig for vedvarende energi og heller ikke sætter sig ind i, hvordan det fungerer og kan udvikles. En konsekvens af dette kunne være, at man i fremtiden i Island ikke længere vil have særlig mange, der er eksperter inden for vedvarende energi. På denne måde kan der være øget risiko for, at Island mister den førende position, de har inden for vedvarende energi, hvis deres befolkning ikke længere er interesseret i den vedvarende energi. Dog vil der selvfølgelig altid være nogen, som går ind for vedvarende energi i Island, og på den måde sikrer Islands fremtid og sørger for, at de er i konstant fremgang. Vi har også interviewet 2 drenge fra 1. til X for at se, om der er forskel på islændinge og danskere. Jeg synes, at det er rigtig smart, fordi det er jo en ting, der kan gøre, at vi får et mindre CO2-udslip, og derfor kan passe bedre på vores jord.
Det er godt for atmosfæren. Ja, det gør det vel, for når man cykler igennem byen og sådan, så bliver man jo hele tiden mindet om det med hybridbiler og busser og alle mulige reklamer på grøn energi og vindmøller og sådan noget. Ja, der bliver hele tiden skabt nye udviklinger inden for grøn energi. Sindssygt meget. Det er fandme det eneste, vi lærer om i biologi og sådan noget. Det er naturgeografi. Ja. Det er det eneste, vi lærer om. Isen smelter og skrald om det hele og sådan. Det er sindssygt deprimerende, men jo, vi lærer om det i skolen. Ja. Jeg vil gerne være biolog, så jeg vil gerne hjælpe verden med at udvikle nye produkter. Jeg har ikke planer om at gøre noget ud af det selv, ikke med det jeg vil, men jo, selvfølgelig leve på en miljøvenlig måde. Vi kan se, at der er stor forskel på, hvor meget henholdsvis islændinge og danskere ved om den vedvarende energi. Dette kan skyldes, at vi i Danmark ikke er lige så udviklet, når det kommer til miljørigtig energi. Derfor skal vi i Danmark have ungdommen med ind over, fordi ungdommen har mange af de nye og gode idéer til, hvordan man kan udvikle og forbedre de vedvarende energiformer, vi bruger. I Danmark lærer vi allerede i folkeskolen om vedvarende energi. Vores naturvidenskabelige grundforløb i gymnasiet handler om vedvarende energi. I det hele taget fylder læren om vedvarende energi meget i de danske unges hverdag, og det er noget, vi ofte hører om. Især også fordi det er noget, som mange af vores politikere går ind for. I Danmark ser vi op til Island og prøver at efterleve deres miljøvenlige energiforbrug. Dette kan man se også foregår i resten af verden. På global plan bliver der oplyst mere og mere omkring de vedvarende og miljøvenlige former for energi. Dette kan fx ses ved, at der hvert år bliver holdt United Nations Climate Change Conference, hvor de globale miljømæssige problematikker bliver diskuteret. Det er på disse møder, at der bliver forhandlet aftaler på plads. For eksempel er der blevet forhandlet om, hvor meget de enkelte lande skulle sænke sit CO2-udslip inden år 2020.